Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og se fede merchandise. Og gå ind på mine andre sociale medier på Instagram, Facebook, Twitter og se andre fede videoer ind på TikTok. Til vi ses igen. Hej hej. Hej og velkommen hertil, og jeg har glemt at tage min greenscreen frem, men det er fordi jeg snart skal mødes på arbejde, så jeg ikke lige tid til at tage det frem, og ja, jeg synes bare at vi skulle tage og komme i gang, og vi skal i gang med det tredje planet, der hedder Aggressive Negotiations, så lad os gå i gang. Wookie! Jeg skal slå Wookie ihjel. Nej. Det er min yndlings. Men det er faktisk en dårlig strategi, hvor jeg er. Det er fordi, vi skal have rykket mig herover. Men det er ikke baseret på episode 3 endnu. Stadig i episode 2. 1'eren og 2'eren er baseret på episode 1, tror jeg. Det startede jeg virkelig dårligt ud med. Hvad plejer jeg der? Sådan, det var det der. Det er noget, jeg kan huske, jeg plejer at gøre. Så. Der. Ej! Det er jeg godt nok elendigt til nu. Ej, kom nu. Kill the Jedi dogs! Oh my! Did I say that? Var det ikke det, at C-3PO han sagde i episode 2? Now die you Jedi scum, eller sådan noget. Hvorfor går de ikke hen og undersøger, hvad der sker? Der er nu. Så, der kommer en. What the... Ej! Sådan. Affyrer missil! Der har jeg ikke noget. Der. Ej, hvor står jeg egentlig godt. Her står jeg virkelig godt, det her. Så det er godt det her.
Godt forstået. Ja. Hold da op, hvor står jeg godt. Sådan. Denne kamp blev faktisk rigtig nem. Og hurtig. Ha. Nu stod de i egen bullshit, så. Now die, you Wookiee dogs! Die! Take that! Move out! Afsted med jer! Åh, jeg skal med. Flyt dig! Hey. Oh my god, jeg klitcher! Sådan. Sådan. Der er det kun i den her øst. Er det ikke øst siden? Dræb den og den der, jeg prøver at løbe væk. Jeg vil godt glemme det. Glemme det. Han død. Sådan. Grej. Yeah! Jeg vil sige tak, fordi I så med. Den var ret hurtig at gå igennem, synes jeg. Det plejer nogle gange, at jeg dør i den bane, men jeg fandt en strategi, og det klarede på et hug. Så vi ses til næste episode. Til Star Wars Battlefront 1, den klassiske, til vi ses igen. Hej hej.